Gotikken er en byggestil fra middelalderen, som er udviklet specifikt til at bygge kirker, store kirker. Gotikken i arkitekturen begynder i ca. 1150 i Frankrig og er slut igen omkring år 1500, hvor renæssancen tager over. I Danmark er både Roskilde, Aarhus og Haderslev Domkirke fine eksempler på gotisk byggestil. Det, de gotiske arkitekter stræbte efter, var at bygge et kirkerum, som nåede helt op til himlen, eller måske snarere et rum, hvor himlen kunne trænge ind i kirken. De karakteristiske træk ved gotikken er for det første vertikaliteten, at der blev bygget opad i højden, højere end nogensinde før, hvilket var blevet muligt på grund af opfindelsen af stræbepiller, støttepiller uden på kirken, som kunne holde de høje, tynde mure med de mange vinduer, så de ikke væltede. Indvendigt havde man lært at forfine teknikken med at bygge et muret krydshvælvsloft, en konstruktion, der kunne bære den store vægt fra et stort loft. For at understrege det vertikale, det opadstræbende, bliver spidsbuen et gennemgående træk i bygningsudformningen, i både buer og i vinduer. Det hedder sådan, fordi spidsbuen er mere spids for oven end den tidligere rundbue. De store høje vinduespartier er måske det mest karakteristiske ved den gotiske katedral. Særligt i de gamle kirker i Frankrig er disse vinduer fantastisk store og fyldt med farverige glasmotiver. Men også i Danmark isatte man farvede glasruder for at skabe en særlig religiøs stemning i kirkerummet. I Danmark dog noget mere afdæmpet i farverne. Det var den indre oplevelse af hovedskibet, der skulle give den særlige religiøse oplevelse i en gotisk kirke. Den dag i dag, hvor vi ellers er mere vant til høje bygninger, giver det et sug i maven at gå ind i en gotisk katedral. I en kirke kaldes det store midterrum for skibet. Her er vi i Haderslev Domkirke og ser grundtegningen for den. En gotisk kirke har også sideskibe og mindre kapeller ude i siderne. Øverst ligger koret, som i en gotisk kirke ikke er adskilt fra skibet, og det giver fornemmelsen af et stort sammenhængende rum. Det ser vi her i Chartres-katedralen i Frankrig. Og den byggemåde er helt i overensstemmelse med gotikkens bestræbelse på at skabe en slags himmel på jord i kirkerummet. Konstruktionen med sideskibe og stræbepiller gav mulighed for de store vinduer i siden af kirken, og den karakteristiske opbygning af indervæggen i skibet er også lagt an på at understrege det vertikale og give plads til vinduerne. Væggen indeholder typisk en arkade, som er en søjlerække, et såkaldt triforium og et klerastorium. I den gotiske katedral ligger altid øst-vest, så sollyset kan strømme maksimalt ind i løbet af dagen. I den middelalderlige filosofi og teologi så man ikke bare lyset som udtryk for Gud, men også matematikken og geometrien. De mange søjler og hvælv og murinddelinger gjorde det muligt at inddele alt efter matematiske og geometriske udregninger, og det gjorde man. For eksempel var det en fast regel, at sideskibene skulle fylde halvdelen af midterskibet, og at sideskibet i skibet var placeret i det gyldne snit i forhold til kirkens længde. I de store franske katedraler var alle størrelser udregnet til mindste detalje i en, ja, guddommelig orden og harmoni. Med denne præcise udregning af rummet var stierne faktisk også tråde til renæssancens opdagelse af perspektivet senere. I Danmark er Haderslev Domkirke et af de bedste eksempler på et gotisk kirkebyggeri. Den er bygget i 1250, men ombygget flere gange siden. Mest afgørende i 1450, hvor den gotiske stil for alvor slog igennem. Selvom kirken ikke kan måle sig med f.eks. Chartres eller Notre Dame i Frankrig, så rammes man også af en stor arkitektonisk kraft, når man træder ind i det 22 meter høje kirkeskib og har frit udsyn til de næsten 17 meter høje vinduer i koret. Efter gotisk forbillede strømmer der også rigeligt med lys ind gennem vinduerne i sidemurene. Jo, gotikkens grundidé er også noget til middelalderens Danmark.